sammen, eller tidlig morgen, til en stormfuld efterårsvejr. Ja, vi skulle sidde og spille lidt Skyrim i dag, eller her til morgen, inden jeg lige skal nogle ting. Og ja, så må vi se, hvordan det går. Ja, vi skulle fortsætte, hvor vi slap jo. Og det gjorde vi jo her for 3 dage siden. Jeg tror bare, vi fortsætter. Så vi kan komme i gang med vores bedste spil. Vil jeg sige, udover GTA. Uden GTA og Share Factor og Far Cry og Destiny 2 og Bloodborne og GTA. Så vi siger 3, 2, 1 og værsgo til at komme ind i det dystre sted i Skyrim. Håber I vil nyde og se, når vi sidder og spiller og snakker en lille smule. Så, velkommen til Skyrim. Ja, husk, at I kan subscribe mine videoer. Jeg håber, at der vil komme flere og se mine videoer efterhånden. Og subscribe dem selvfølgelig. Så lige nu, der har vi, hvad det hedder, 9 abonnenter. Jeg håber, vi får lidt flere abonnenter. Vi er jo nået til et andet spændende sted, synes jeg, i hvert fald. Undskyld. Hvor vi smadrede en hel del mennesker. Ja, mennesker. I ved, hvad jeg mener. Så det her og det her.
ud, som om vi ikke kan komme igennem der. Der skal man måske brænde det der. Ja, så må vi lige bruge lidt flammeting. Se om det hjælper. Og det hjælper så ikke så meget. Kan vi vide, om vi skal sætte flammen på den der? Det kunne jo også godt være, at man skulle bruge svær. Det er en økse. Hvad med øksen? Mystisk. Ja, ja. Så må vi tage buepilen igen. Og ja. Vi har sikret nogle ting først, før vi kan komme derind. Men vi fortsætter jo og ser med det ene og det andet her. Det var egentlig meget spændende. Og se, hvordan de forskellige ting er. Ja. I må sidde, I må lige undskyld, hvis der ikke er så meget tid til at snakke og sådan noget. Det er også fordi, at i nat her, der fik jeg et hostanfald. Så jeg sidder også lige sådan og prøver at slappe en lille smule af. Og jeg ved ikke, nej, det kan vi ikke, vi mangler en nøgle dertil. Okay, ja. Så vi sidder også og prøver at slappe lidt af, og ikke tænker så meget på en ting, som jeg ikke har lyst til at snakke om. Ja. Kunne vi prøve at se, om der måske var et eller andet her. Det er der måske ikke. Og det var her, de to, de... Ja, den ene ligger her. Jeg vil ikke have den. Fordi jeg synes ikke, den er nær så god. Den her. Sværet er heller ikke så god, efter hvad jeg kunne se. Så den tager vi så heller ikke. Sidste gang, der fik vi jo smadret dragen. Det vil sige, ilddragen. Vi fandt jo dens sted jo. Og og den fandt vi jo herop. Så nu er vi gået herned. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis vi gik herned af. Se, hvordan vi skal komme derhen. Ja. Det ser ud til, at vi skal den vej der. Ja, så vi løber stille og roligt. Sådan, så vi ikke bliver alt for forvirret. Nå ja, vi mødte jo også en isbjørn, jo.
Den klarede vi jo med hjælp fra to andre medhjælpere. Og ja, vi snakkede jo med dem her i den sidste video. Og jeg skal lige se på mappen igen, og er den rigtige vej? Ja, det er vi. Så, skål på det. Ja, i dag der venter vi jo på hjemmehjælpen. Som jeg er rigtig glad for, vil jeg sige. Undskyld. De hjælper meget, faktisk. Og så hjælper de med at snakke om de ting, som man godt kan snakke om. Så man føler sig mere tryg. Det kunne godt være, at jeg skulle finde sværet frem i sædet her. Ja, jeg må lige undskylde, jeg lige snakkede lidt til mig selv der, men... Men man kan jo aldrig vide... om... Mayonnaise. Det må jeg lige undskylde. Ja, men man kan jo aldrig vide, om vi møder nogle onde. Det gjorde vi sgu. Hvem er det? Nej. Ikke den abe der. Skyldig sneæbe. Eller snemænd, eller... Hvad er det, man kalder ham? Ja, tiger! Angrib ham! Skal vi ikke mindst så få fuld liv? Din dumme abe, kan du komme her? Og den vi bruger her, det er en healing. Som vi er nødt til at bruge, for ellers kan vi jo ikke komme videre i spillet, jo. Ja, det må I så altså lige undskylde. Der blev vi lige... Var vi jo lige nødt til at... Hvad det hedder...
Vi blev lige nødt til at stå lidt stille der. Ups, den kom der. Kom nu her, din forvoksede kylling. Så stod der stille, din bøse. Så din forvokset bunderøv. Vi skal ikke have sværet. Kom nu her, din forvokset dumpak. Kan du fandme lære din dumme æg? Hvem bærer på for meget? Ja. Okay. Og der ja. Skal lige have set noget. Ja.
Lige om lidt, så slutter vi lige i den første del. Men lige her om 10 minutter, så slutter vi lige. Ja. For vi skal jo lige huske på, at de kommer, håber jeg. Fordi så må de jo bare ringe. Jeg ved så ikke, om den har gemt hele det her videosnak, da min controller gik død lige pludselig. Den er ladt op, den har det sådan lidt mere, været lidt irriterende indimellem. Ja. Jeg ved så heller ikke så meget om man har fået det, man skal have. Lige et øjeblik, der er lige noget, jeg skal se. Så er jeg tilbage igen. Og vi skulle lige finde ud af, hvad for noget vi har for meget af. Jeg ved bare ikke med dem der. Jeg synes bare ikke, de ser særlig gode ud. Sådan der. Jeg tror, jeg fjerner dem alligevel. Ja. Som I sikkert kan se, skal lige se her, hvor mange hvor vi er henne. Ja. Vi prøver at udforske stedet lidt her, og vi prøver jo hele tiden på at finde ud af, hvad der gemmer sig de forskellige steder. Ja, vi har ikke været så meget på her på det sidste. På grund af nogle ting. Og lad os lave en video nummer 2. Og så kommer vi stærkt tilbage og ser på nogle af de ting, som vi muligvis kan bruge. Eller hvis vi kan bruge de ting, vi skal bruge for at komme videre. Så vi ses lige om lidt, og håber, I vil finde med. Hej.
hyggehejser derude.